én ting, du bør gøre mere her i det nye år. Ved du, hvad det er? Slappe lidt mere af. Nyde livet mere. Og din bedre halvdel bør gøre det samme. Hør her. Inviter konen eller kæresten på weekendophold. Hilton Copenhagen Airport tager imod jer med 5-stjernet luksus fra kun 1.075 per nat per værelse, inklusiv den overdådige Hilton morgenbuffet. 1.075 for to personer på Københavns lækreste hotel. I skal bare nyde livet, weekenden og hinanden. Så sørger vi for resten. Check in, chill out på Hilton Copenhagen Airport. Se mere på hiltonweekends.dk.